Når du kommer derud.
kører du 88. Hva? Han har kørt 88, det passer godt nok. Thank you.
guess. No, it does look like India curry. Come to us. Ja. Den skylde, det er jo fuld af det der kaffepulver. Ja. Åh, oh, i hvert fald mindst. Kom så hurtigt som det der. Det er godt. Det er utroligt, det kan lægge sådan en mose her. Det gasser jo hele tiden der. Det er helbred, det er lige så godt som går. Det er det. Du skal bare følge stien, der er 1000 andre, der er gået der før. Ja. Do so, eh?